Lars fra NaviPartner. Nu vil jeg gerne lige vise, hvor nemt det kan være at købe en billet uden at stå i kø ved kassen. Vi bruger vores nye billetautomat. Gå ind, kan vælge, køb vores billetter, vælge det antal, vi skal bruge, og vi kan betale direkte her på terminalen og få vores billetter blandt. Med vores billet i hånden kan vi gå direkte hen til indgangen, scanne os ind, og så er vi inde i vores attraktion. Hvor nemt kan det være?